Rasmus, 0-1 taber I her mod de engelske mestre på udebane, men alligevel, I har så mange chancer, eller I har to kæmpe chancer, kan man sige, i corner begge gange. Hvordan ser du den her kamp? Ja, men det er jo, som du siger, det er jo stærkt, at vi skal stå her og være skuffet over at tabe og ikke få point. Vi møder de engelske mestre og spiller fuldstændig lige op med dem, er måske endda lidt bedre. Ja, de får scoret på deres chancer, og vi brænder de to-tre stykker, vi har, og man må også sige, at det er en god redning, han har til sidst, Kasper. Så det er en tung følelse, men det er godt, at vi kan være så skuffet over at tabe herovre. Hvad er det, der bliver afgørende, som du siger, udover lige lidt held i afslutningen, det der sker, og så det modsatte i den anden ende? Jamen, det er jo det. Altså, det er jo, at de scorede, og vi ikke gjorde. Det er jo ikke fordi, at de udspiller os på nogen måde. Vi er helt med i kampen, og vi ligger også et helt ekstraordinært tryk på til sidst, hvor vi skaber en masse mulighed omkring feltet, og kommer frem til den 100% chance, vi skal bruge. Og så må man sige, at det er den redning, der afgør det i dag. Vil du lige sagt noget til Kasper Schmeichel efter den redning? Nej, det gør jeg ikke. Men I fik ikke et point med her fra, men til gengæld har I en masse erfaringer forud for returkampen om et par uger. Hvad lærte I af det her opgør? Ja, men allerede inden kampen havde vi en stor tro på, at det kunne lade sig gøre herovre. Det synes jeg også, man kunne se i den måde, vi spillede og vores tilgang. Og vi var ikke skræmte af at spille mod dem. Og det jeg synes, vi skal lære, er, at vi er gode, og vi kan spille med. Vi skal ikke være, bange for at spille med dem på hjemmebane. Vi skal ud og angribe dem også, fordi at vi var på niveau i dag, jo, så det kan vi også være om to års tid. Hvordan var det for dig at komme ind i sådan en hektisk forestilling her, stor scene her på King Power Stadium? Ja, det var selvfølgelig fedt. Det var jo lidt, vi ikke lige fik resultatet med os, men ja, det var. Man ser nok. Lidt lysere på det i morgen, når man lige har sovet på den. Så det var ærgerligt, at vi ikke lige fuldender det med et point. Og op til 1700 FCK-fans har taget turen med jer herovre her. Hvordan mærker du opbakning? Ja, men det var imponerende. Det her var kendt for et af de steder, hvor der er fantastisk stemning. Det var der også, men det var vores fans i den grad en del af. Så det skal vi være taknemmelige over for, at den stemning, de formåede at skabe. Så det var flot. Hvordan bliver der med dem igen i Telia Parken snart? Jamen, det glæder vi os til, tror jeg, allerede nu. Vi tror på, at vi kan lave et resultat, og det tror jeg, vi går ud af jagte.